Nu skal det nemlig handle om alder, den 4. alder. Velkommen til jer to, Geo og Tamara Jolin. I har skrevet den her bog, og jeg vil gerne starte med at spørge dig, Tamara. Jeg kan jo mærke, når jeg læser den her bog, det handler meget om at gå ind i sig selv og mærke sig selv og finde ud af, hvad det er, man skal med resten af sit liv. Kan vi ikke starte med at gøre det, du og jeg? Det kan vi i hvert fald. Hvad gør man? Altså, udgangspunktet det for mig, det er at få mennesker til at få bevidsthed på sig selv. Og det kan man gøre på mange måder. Men en rigtig god måde at gøre det på, især her midt i julestressen, en lille form for meditation, det er at trække vejret dybt ned i maven. Så det kan vi sagtens gøre sammen med lige lukke øjnene og trække vejret dybt ned i maven. Det gør vi. Kom. Helt ned i bækkenet. Og så lyd på, når vi puster ud. Så er vi sådan så lidt er vi mere nede igen. Det er sådan en hurtig variation, ikke? Lad os så komme tilbage til bogen her, den 4. alder. Hvad er det nu for noget? Har vi ikke kun 3 aldre? Jo, det skulle man tro, men min mand og jeg, vi fandt ud af, at vi har jo også en 4. For i snit, der lever vi 21 år længere end vores forældres generation. Så det er jo enormt spændende, hvad man kan bruge de år på. Men det kræver igen noget bevidsthed. Og det er så det, vi gerne vil give. Og hvornår ryger man fra den 3. til den 4. alder? Har I sådan præcis mål på det? Altså lige omkring de 80. 80 år og lige derefter. Omkring de 80, ja. Mm. Og Geo, det er jo også dig, der har været medforfatter. I er blevet gift siden vi så jer sidst. Og I har altså lavet den her bog med en lille hjerne og et hjerte. Og det går jo igen hele vejen igennem. Hvad betyder det? Jamen, det betyder, at vi to har mødt hinanden under meget usædvanlige omstændigheder på højskolen på Bornholm. Og der var det hjerte, der ramte os begge to. Og hjernen var slået helt fra. Men i virkeligheden så fandt vi ud af, at vores aldersforskel var så stor, og vi havde så meget at tale om. På det tidspunkt studerede Tamara teologi, og jeg som et kristent menneske var meget interesseret i at høre hendes vinkler på de her ting. Så fandt vi ud af, at vi havde så mange fælles værdier at tale om. Så vi brugte 3 aftener og nætter i træk, bare som mennesker til mennesker. Men efter 10-12 dage fandt vi ud af, at der var vist et eller andet, vi ikke havde fået med. Det var tanken om, skulle vi to være sammen? Jeg havde besluttet mig på at være alene, det havde Tamara også. Så mødte vi hinanden noget tid efter og talte det igennem. Og så oplevede vi jo, at den aldersforskel, som vi havde og har, det var ikke noget problem for os, men andre kiggede og sagde, hvad er nu det for noget? Og vi blev enige om, hvis vi kunne med vores aldersforskel, med vores værdigrundlag i livet, i vores begges liv, hvis vi kunne dele ud af det her til andre og sige, det er slet ikke så slemt, som det ser ud. Tværtimod er det faktisk en fordel i mange tilfælde. Så vil vi gerne gøre en mission for det. Og så fandt vi ud af, at Tamara har jo en lang holistisk uddannelse med mennesker, og har ledt mennesker ud af mange problemstillinger. Og jeg har den journalistiske tilgang. Og så blev vi enige med os selv om, hvis vi kunne gøre noget sammen for andre mennesker, og give vores eksempel videre, så ville vi gøre det. Og så Ole Thisted, som I jo kender her på stationen, sagde til os, I skal jo skrive en bog. Det var slet ikke vores formål. Vores formål var at holde foredrag og inspirere andre mennesker. Så kastede vi os ud over projektet, og det har givet os ufattelig meget. Jeg har fået ufattelig meget viden om sundhed, motion, omsorg for ældre, døden. Det ser vi, Geo. Ja, det er jo tillykke med det. Det er jo en rigtig god udvikling, du har fået ved at være med. Tamara, hvad har du så fået den anden vej? Altså, det er jo klart, at en mand, som er 25 år ældre end jeg selv, har meget mere livserfaring. Altså, det er en stor respekt, jeg altid har haft for ældre mennesker faktisk, at de har en meget større livserfaring, end vi unge har. Så hvad har jeg fået ud af det? Jeg har lært at lytte meget intens, altså hvor før i tiden, jeg har ikke haft så mange ældre i min familie. Den ældste, jeg havde, det var min mormor, der var 47 år, som jeg også har skrevet bogen, som døde i sin seng, da hun kløj sin kotelet. Og det var sådan set, det er sådan meget tragisk-komisk, ikke? Men så der har ikke været nogen ældre i min familie, så jeg altid synes, de var sådan lidt mærkelige og lidt, sådan lidt. Det er vi også. Ikke noget, man måske behøver at have noget med at gøre? Eller sådan. Nej, sådan nogle lidt brokne mennesker, ikke? Men nu har jeg lært at lytte til også, hvad de siger, og ikke kun høre det som sådan en brokkestrøm. Ja, fordi det synes jeg nemlig også, I kommer ind på her, det der med samtalen og nærværet i de ældre år. Hvordan kan I inspirere til, at man gør det mere? Altså, det fornemmer jeg noget af det, bogen også gerne vil. Jamen, det synes jeg helt klart, vi gør med, at vi lægger op med så mange forskellige emner, og har udgivet det som en samtalebog. Det synes jeg, den lægger op til i sig selv. Ja, hvordan er det meningen, den skal bruges?
den skal bruges på den måde, den går faktisk for, vi siger 55 plus, ikke? Jo. Så den skal bruges på den måde, at man kan give enten sine ældre det en julegave, sin mormor eller et eller andet, men også sin egen mor eller sin kæreste, og få de her emner over spisebordet, og fortalt om dem, og diskuteret dem. Og så er den jo delt op, altså nu indledte vi med sådan det indre og det holistiske måske, men der er jo også sådan med økonomi, altså finansiering af pension, og det tænker jeg, det kan være det der, du er kommet lidt ind over. Fordi du i hvert fald har nogle erfaringer med, hvor besværligt det kan være at få tilrettelagt den slags, når man går i det, som vi kalder den 3. alder, og forbereder sig på den 4. alder, som jo er noget nyt, ikke? Og jeg vil hilse at sige, at mange får et chok. Jeg gjorde det selv med behandlingen af de offentlige myndigheder, når man spørger ind. Det er en helt anden verden. Det vil jeg ikke engang fortælle om her. Læs det selv, for det er et uhyggeligt kapitel. Og det er lige meget, hvem vi er i vores alder, så får vi den samme behandling. Og det er fint nok, men de ved bare ikke, hvad vi spørger om. De lytter slet ikke på, hvad vi spørger om. Så der er mange ting i det her, som vi fælles nu går ud og holder foredrag på 1,5-2 timer med spørgsmål tilbage. Og vi kan se på mennesker, der rykker. De skriver ned og siger, kan vi ikke også? Og... Det er også nogle alvorlige emner, der er, ikke? Altså testamenter og død og... Altså det er nogle store emner. Vi kan godt se, at de sidder og skriver på servietten, og altså folk er virkelig med. De er virkelig med. 25% af Danmarks befolkning er over 60 år. Så det her, det er altså en ret god julegave-idé til et ret stort en ret stor del af Bornholmerne i hvert fald, så forelæsninger. Og den her bog som en julegave-idé, det bringer vi videre. God jul til jer, og tak fordi I ville komme. Tusind tak.